Velkommen til. I dette kapitel sætter vi fokus på moms. Hvis du med din webshop sælger til rigtig mange forskellige lande, så skal du opkræve moms efter de nye regler. Og det er Business Central som standard faktisk ikke særlig god til. Men det har Lene og Anders en løsning på her. Lene, i dag skal vi snakke om moms, og så skal vi snakke om OSS, og det troede jeg betød open source software, så jeg skal vist til at lære noget. Ja. Faktisk allerede sidste år kom der nogle nye momsregler, som var noget med omkring elektronik i hele EU. Men nu er det faktisk sådan her på 1.7, der er kommet regler, der vedrører, når man sælger til EU-lande. Før i tiden var det sådan, at hvis man solgte i et land, kunne det være for 10.000, og i et andet land kunne det være for 20.000, jamen, så skulle man momsregistreres i for eksempel Tyskland eller Holland eller noget andet. Så det vil sige, at man indberettede til forskellige momsenheder i de forskellige lande. Nu er det blevet sådan, at man har sat sådan en fælles EU-grænse, hvor man siger, at hvis du køber for 10.000 euro generelt set, eller sælger for 10.000 euro generelt set, så skal man egentlig komme ind i det system, der hedder OSS. Okay. Og det er sådan noget one-stop-moms, står det sådan set for. Okay. Ja, så man kan sige, at der er kommet, og det er jo til det private marked, man er kommet, og det er simpelthen for at ensrette for alle moms, eller for alle e-handel virksomheder i EU. Okay. Så det bliver de så samme regler. Så hvis jeg har en business-to-consumer shop og sælger varer til slutbrugere, ja, og skal opkræve moms, ja, så, og jeg sælger for mere end totalt 10.000 euro i hele Europa, ja, så skal jeg lytte, ja, efter. Så grænserne er blevet sænket helt vildt, okay, i forhold til, hvad de tidligere har været. For der kunne det jo være 10.000 per land. Per land. Ja. Så der skal ikke så meget til, og det er per år. Altså, og det er per år, okay. Det er per år, ikke? Så hvis vi OSS, det er til de private. Mm-hmm. Så det er, sådan, det er vigtigt at huske, det er, så man kan sige, hvis du handler til virksomheder, så er det, som det har været hele tiden. Okay. Og hvis det er, hvis vi kan lige tage det, at hvis det er til en virksomhed, så skal du jo have, for at du kan blive betragtet som en virksomhed af det her system, mm-hmm, så skal din køber give dig deres momsnummer. Og det skal du faktisk sikre dig, at du har valideret op mod en fælles database. Fordi det er dit ansvar som sælger, at det er korrekt momsnummer. Altså man skal faktisk, der er vist noget med, at man skal opbevare et screenshot. I, ja. Teoretisk, ja, set, teknisk set, så skal man opbevare et screenshot af den der database, den dag man indgår aftalen, ja, hvor man kan bevise, at de er i live og er en virksomhed. Ja, for ellers så er de faktisk en privat. Okay. Så der er den her VAT validation, ja, som er det afgørende. Og når du så først har den, jamen, så kan du egentlig handle uden moms på dine ordre, når du sender det ud af Danmark. Okay. Eller dit hjemland, mm-hmm, kan man sige. Nu ser, mm-hmm, vi det i Danmark. Hvor herop på det private marked, jamen, der er lige pludselig alt muligt, der træder i kraft. Det vil sige, at du skal have styr på dine varer. Mm. Hvad for nogle moms, altså hvad gælder af moms i de forskellige lande. Og et eksempel kunne være sådan noget som bøger. Det kan være, at bøger, det koster, der er jo også nedsatte, der er justeret. I Danmark er det ret nemt. Der kører vi nærmest med én sats på det hele. Mm. Men i andre lande, der kører man med reducerede satser, afhængig af, hvad det er for nogle varetyper. Okay. Men det er jo ikke sikkert, at det er de samme varetyper, der har reduceret satser i de forskellige lande. Så det kan være, altså en bog kan måske koste, eller have 20% i et land, mm-hmm, og så kan en e-bog have 15% i et andet land, og en trykt bog kan måske have 25%, ikke? Okay. Men når du kigger på dit varekort inde i, hvis du tager ind i Business Central, så har du per vare en gruppe. Men, en momsbogføringsgruppe. Ja, ja. Så er du nødt til at tage udgangspunkt i den laveste fællesnævner. Så det vil sige, at du kan ikke bare have en gruppe, der hedder bog. Hvis du både har det her og det her, og lige præcis sælger til de lande, der har differentiering af en bog, så er du nødt til at bryde det endnu længere ned og have en e-bog eller en trykbog som en vare, en momsproduktbogføringsgruppe. Så det kan være, at du i før i tiden har man måske bare haft nogle grupper, og så passede det meget godt. Men derudover, så er der også forskelligt i landene. Der kan for eksempel være i Østrig, der er en region. Hvis man sælger til dem,
så er det en anden momssats. Altså så inde i Østrig, der er nogle forskellige momssatser, afhængig af kommuner eller amter, eller hvad det nu er. Ja, og det er jo også nyt, kan man sige. Og det, der er i det, det er, at det er dig som virksomhed, som sælger. Som sælger, der skal have styr på det her. Og hvem skulle have det tidligere? Bare for jamen, der kunne du, når du solgte til private, så var det jo først, når du nåede en vis grænse i Østrig, at du var nødt til at sætte dig ind i de østrigske regler. Okay, ja. Men nu er det, fordi du sælger måske helt vildt meget til Tyskland, som gør, at du rammer grænsen, men det gør faktisk, at du er nødt til at have styr på alt i alle lande i EU. Yes. Så man skal højst sandsynligt have fat i sit revisionsselskab og få sådan, til at hjælpe sig igennem det her, fordi der må være masser af virksomheder, der skal. Men det er 10.000 euro? Ja. Ja, okay. Ja. Men det er jo stadig, du rammer det hurtigt, hvis du har nogle forholdsvis dyre varer. Jo. Derudover så skal man også tage højde for, hvor du leverer varerne henne. Det er sådan set ikke nyt, men det er bare for at sige, hvis nu jeg køber et eller andet, jeg skal have leveret til mit sommerhus, jamen selvom jeg bor i Danmark og får det leveret til mit sommerhus i Spanien eller Tyskland. Eller et eller andet, jamen så når leveringsstedet er der, jamen så er det deres momsregler, der gælder. Okay. Så der er en masse ting, at du lige pludselig skal tage højde for. Og når man så skal afregne det her, så kan man godt tage alle sine momsposter, og så begynder du at udbetale til alle landene. Mm-hmm. Men man har så valgt at gøre det sådan, at der findes det her system herop, der gør, at man kan tage og udlæse til den her virksomhed, hvad det skal, eller til told og skat i Danmark, og så kan man få dem til at administrere udbetalingen af det. Så det i hvert fald bliver en lille smule lettere. Så vi skal som virksomhed i Danmark kunne lave en indbetaling, og så sørger nogle andre for at dele ud på landet. Ja, okay. Og det er lige værd at nævne, at der faktisk også er kommet regler om, at vi skal opbevare vores regnskaber i 10 år. I stedet for de normale 5? Yes. Men det er kun i forhold til det her moms til... Ja, der har man en forpligtelse til at gemme sin regnskabsdata i 10 år. Og man har faktisk også en forpligtelse i forhold til, hvordan man bogfører det ned i sit regnskab, og det er tydeligt, hvordan det bliver bogført ned, så man kan se... Mm. Så man kan trække det ud efterfølgende og lave en rapportering, og det skal man gøre på varegrupper og lande, og så skal sige, og til denne her sats, og hvor meget har vi så solgt i den her periode. Så der er et andet rapporteringsbehov. Mm. Men 10 år, det er jo sådan ret nyt i Danmark, at man skal lige huske på, at det er lidt længere, end vi plejer. Og hvordan, hvis man nu så har en webshop og Business Central, så skal man vide, hvordan arkitekturen er, ikke? Fordi hvis nu man har en arkitektur, hvor at man laver nogle varer ude på sin shop, og så gør den egentlig det, den kalder ind, og så laver den i virkeligheden alle beregningerne. Hvad er det for nogle priser? Hvad er det? Er der nogle rabataftaler til denne her kunde? Jamen, der vil den også lave en beregning inde i ERP-systemet i Business Central, og så kan du få beregnet, hvis du har sat det her op, kan du få beregnet, hvad momsen skal være på din ordre. Hvis jeg ikke har det, hvis jeg nu bare kører Shopify eller... Så skal du have styr på det her også i din webshop, fordi det er derude, pengene bliver opkrævet. Okay. Så det nytter ikke noget, at du får opkrævet med en forkert sats på dit betalingskort, og så kommer det ind i et ERP-system, der godt kan finde ud af at regne. Jamen, der er løbet kørt, fordi kunden har allerede lagt sin ordre og betalt. Så tager man tabet selv, hvis man først gør det der. Ja, så hænger man lidt på den, ikke? Jo. Så kan man annullere ordren, og det bliver kunden nok ikke særlig glad over. Eller man skal begynde måske at tage noget, hvis nu det er en højere momssats, man reelt skulle have taget. Jamen, så skal man til at... Så man skal bare sætte momssatsen på 50 i alle lande, så er vi sikre på, at der altid er penge nok på kortet. Men så bliver man ikke så konkurrencedygtig. Nej, og priserne bliver måske også lidt skæve. Ikke? Mm. Men det er 1.7. det her faktisk. Det var i sommer, det her. Det er trådt i kraft. Det er sådan set trådt i kraft. Jamen, så skal jeg jo hjem og sætte min shop op. Præcis. Nu vil Lene gerne vise dig, hvordan Business Central egentlig håndterer moms. Og hun vil også gerne vise en konkret app, der kan bringe dig helt i mål med de nye momsregler. Det her, det er Business Central. Og hvis noget af det første, som vi snakkede om, det er de her firmaer, der skal man validere momsnumrene ind. Så hvis vi prøver at oprette en ny kunde, så hopper vi sådan set bare ind i de normale kundeoprettelser. Og jeg vil måske bare lige skrive navnet i navnefeltet. Og så kan jeg egentlig hoppe ned i vores momsregistreringsnummer.
Her kunne jeg skrive et nummer. Sådan her. Når jeg så har skrevet nummeret, og jeg går ud af det, så kan man se, at den begynder at arbejde, og den faktisk slår op ude på en central database og kommer tilbage med, jamen, du har skrevet, nu har jeg valgt Abakiren som navn på firmaet, men den kommer tilbage og fortæller mig, at det er faktisk Abakiren AS, og vi bor på Lømbevejen. Det kan jeg vælge at acceptere. Og så når jeg går tilbage på mit kundekort, jamen, så har den rent faktisk opdateret mit navn. Man vil kunne se, at den har sat Lømbevej og Kø og byen ind i samme felt. Det er en standard ting, men vi kan i hvert fald se, at den kan opdatere begge dele. Man kunne have ladet være ved at acceptere det i stedet for. En anden ting, man også kan se, når vi kigger på momsnummeret, når man klikker sig ind nu, så vil vi skulle taste ind et land, fordi vi skal lige være sikre på, hvor det er, vi bor henne. Og nu får jeg at vide, at det her momsnummer, det er valideret. Hvis man senere hen får besøg af nogen, hvor man gerne vil vise, jamen, har du valideret dit momsnummer, så kan man klikke sig ind på kunden og klikke sig ind og se, jamen jeg har faktisk valideret min data, hvem der har gjort det og hvad datoer det er blevet valideret på. Næste ting, man måske gerne vil, det er, at man vil gerne sælge nogle varer til den her kunde. Så vi hopper lige ud, og så laver vi en salgsorder. Så laver vi en ny, skriver vores kunde ind. Så sælger vi en vare til dem. For at vide, at der ikke er nogen på lager. Men hvis vi kigger hernede, kan vi se nu, at varen kostede 125 kroner. Og der var 31,25 på i moms. Så det er sådan set rigtigt nok, fordi at denne her vare, det er til en dansk kunde, og vi bor i Danmark. Så det er helt normalt. Det kunne også være, at vi havde lyst til at levere de her varer i et andet land. Jamen, så kan vi sætte det på. Men man skal bare være klar over, at det kan standarden som sådan ikke finde ud af, at man laver et andet shippingland. Så der vil man være nødt til at lave et vare eller et kundenummer mere, og så lave nogle andre regler for den kunde. Så længe at den shippinglandet, det er bare nogle tekstfelter i virkeligheden, jamen så laver den ikke nogen beregning på det, men det kommer jeg tilbage til. Det her, det er sådan set, hvad standarden tilbyder. Det er, at du kan sælge en vare til nogle kunder, og den kan beregne momsgruppen ud fra, hvad du har sat op på kundekortet. Den måde, man sætter det op på, det er, at man inde i sin, man har en momsbogføringsgruppe på kunden, og man har en momsbogføringsgruppe på varen. Og som vi snakkede om før, så er det sådan, at der kan være forskellige grupper. Så i stedet for før man tidligere har kørt måske med en momsbogføringsgruppe på varen, der bare hed 25%, så er man lige pludselig nødt til måske at dele det ud i nogle typer i stedet for. Så hvis jeg prøver at vise her, hvordan det kunne være sat op i vores produkter, så kan det være nu, før i tiden, hvor man havde måske bare en, der hed VAT 25, jamen nu kan det være, at vi er nødt til at lave noget, der hedder bøger. Vi kan måske have noget, der hedder e-bøger. Og på den måde, så skal vi lige pludselig på varerne sætte denne her gruppe på også, så det kan blive meget mere, mange flere grupper, fordi at vi er nødt til at tage højde for alle de forskellige regler, der er i de forskellige lande, og ikke kun det land, vi er i lige nu. En anden ting er også, hvis vi kigger på business posting gruppen, der er vi jo også nødt til, før i tiden har vi måske bare haft, jamen vi har haft domestic, det vil sige indland, så har vi haft EU, og så har vi haft eksport, og nu er vi måske nødt til at oprette, per land er vi måske nødt til at oprette en gruppe, så opretter jeg Spanien her, men vi kan ikke bare nøjes med EU, fordi der er forskellige regler i EU. Det kan være et rimelig stort arbejde at oprette alle de her grupper, for bagefter skal man putte det ind på sin vare. For at hjælpe med det, har vi et produkt, man kan lægge på sit system, som jeg lige vil prøve at vise.
Der har man mulighed for at slå til, at vi vil gerne køre med et bestemt et avanceret momssetup og ikke bruge standarden. Men vi har faktisk også mulighed for automatisk at finde ud af, jamen, hvad for en kundetype har vi med at gøre. Og det er sådan, at når jeg taster et momsnummer ind på en kunde, jamen, så vil den automatisk blive opfattet som en virksomhed. Hvorimod, hvis momsnummeret ikke er der, så vil momsnummeret være... så vil de være betragtet som en privat kunde. Og det kan gøre, at vi kan overstyre nogle af de ting, der er på kundekortet. Det kunne for eksempel være Business Posting Gruppen. Så hvis jeg kigger på den nu, så har jeg fået sat op, at jamen, i Frankrig, hvis jeg skal levere noget til Frankrig, jamen, så er det efter EU-reglerne. Hvorimod, hvis jeg handler med en privat person i Frankrig, jamen, så er det de særlige franske regler, der træder i kraft. Så hvis vi prøver at hoppe tilbage på vores ordre, vi havde for før. Så var den her en ordre til en dansk kunde. Men hvis vi vælger at lave vores adresse, vi skal levere til, hvis vi siger, at vi skal levere varen i Paris, så kan vi prøve at opdatere vores ordre. Så vil vi nu se, at vores Business Posting Group er ændret til EU, og momsen er forsvundet fra ordren. Vi kan også prøve at lave en privat kunde. Så hvis vi tager en ny her, så har vi en kunde, som er betragtet som privat i systemet, fordi at vi ikke har et momsnummer på dem. Så først, når vi putter dem ind her, så vil vi bare taste ordren ind, som vi plejer. Vi skal have to stykker. Der vil se nu, jamen den beregner en moms her på 50 kroner. De kunden bor i København. Igen kunne det være, at vi har lyst til at sælge og få det leveret til Frankrig. Så vi går ned og retter byen til Paris. Så vil vi se, at denne her Business Posting Group, den er ændret til Frankrig, og momsen vil være sat til de 16%, som er sat op på fransk moms på lige præcis e-bøger i det her tilfælde. Når vi kigger på kundekortet, vil man samtidig også kunne se, at der er en profil, står her under betalinger, hvor at der står person, så den er betragtet som en person. Hvis vi havde sat momsnummer på, så vil valideringen sørge for, at det blev ændret til en virksomhed. En sidste ting, man også måske ville have behov for, det var, hvis vi leverede fra et helt fremmed lager. Det vil sige, at hvis vi havde et lager, der for eksempel lå i USA, jamen når vi så ændrer vores USA til, det hedder måske et eksternt lager, jamen, så har vi mulighed for igen at overstyre lageret og sige, jamen der skal måske en tredje overstyring til her. Der vil vi nu se, at den vil sige, jamen nu er der ikke længere moms på, fordi at når vi leverer fra USA ind til Frankrig, jamen der har vi sat op, at der skal ikke være moms på overhovedet. Tak for, at du lyttede med. Nu har vi fået helt styr på, hvordan du skal håndtere momsopkrævning. Og i det næste kapitel, der ser vi på, hvor hurtigt du egentlig kan etablere en e-commerce løsning, der hænger tæt sammen med dit ERP-system.